Så tager vi noget brystmuskulaturmassage. Vi starter med at lave noget effleurage. Gør det på begge sider. Jeg kan begynde at arbejde med pectoralis major. Masserer vi med fiberne. Så kan vi faktisk tage pectoralis minor med knoglerne herude. Og vi kan fortsætte med at lave noget cirkulationsmassage af begge muskler. Det hele ender med effleurage, efter vi selvfølgelig har taget den anden side.